Ja, så er vi jo egentlig nået dertil, at laksesæsonen i de danske åer starter op igen. Vi har ventet, og vi har glædet os rigtig længe. Vi starter jo ud, som vi plejer hernede i lodgen, når vi var showroom, med at have helt stik gris den 16. april, så alle de kan komme forbi sidst på dagen, når de er godt brugte, og måske endda vise en laks. Det vil vi rigtig gerne se. I forhold til vand, så vælter det jo ned i øjeblikket. Hvad siger du til det, Per, med fiskeri? Jeg siger, at det her det bliver rigtig, rigtig spændende. I flere år i streg til premieren har vi haft lavt vand, og de har haft hele foråret faktisk. I endelig i år, der får vi noget, der bliver rigtig, rigtig spændende. Fordi der er godt med vand i år. Der er rigtig meget vand i år. Det bliver spændende. Anderledes, og man kan vel også sige, at med det vand, vi har haft, og vi har haft det længe, så spredningen af laksen. Ja, der, system. Der er ingen tvivl om, at der bliver fanget laks over hele økosystemet her til premieren og i starten af foråret. De her høje vandtryk kommer til at vare længe. Så det bliver meget anderledes og rigtig, rigtig spændende. Det bliver rigtig forårsfiskeri her. Rigtig springer med høj vandføring. Ja. Og jeg vil så lige sige, i forhold til laks i åen, der har jeg jo en ordentlig gruppe folk, der er med til at redigere skarv. Og vi har aldrig set så mange springende laks i åen på det her tidspunkt før. Og min daglige gåtur ned til Lunden Vest, der ser jeg også laks af og til. Jeg kan ikke sige, om det er falder eller frisk laks, men der er laks i systemet. Og i forhold til kronerne i år, der har vi lige knap 50 af de store laks per gang. Og igen delt i tre kvoter. Selvfølgelig her 16. april, 16. juni og 16. august. Så det er det, vi må tage med hjem, hvis man vil have en stor laks. Herudover, der har vi jo, ligesom vi plejer, et stort antal grise, som ikke plejer at blive opfisket. Men de kommer først, når vi når hen omkring sommerferien, var egentlig. Med de her forhold, som vi har, og det meget vand, som ser ud til at fortsætte, er der noget, vi skal tænke på i forhold til liner? Ja, det er i hvert fald anderledes, end det har været de sidste to foregående sæsonstart, hvor vi har haft forholdsvis lav vand og haft det hele foråret. I år har vi masser af vand i åen, og vi har det igen hele åsystemet, og laksen af det her helt sikkert forblander sig fra øverst til nederst. Og vi kommer i hvert fald til at fiske noget dybere, eller skal fiske noget dybere, end vi har gjort de sidste par sæsoner. Så det kræver lidt noget andet udstyr for at få maksimalt ud af det. Ja. Og nu får vi se, hvad der sker. Der er nogle dage til endnu, men det ser ud som om, vi kommer med høj vandstand. I forhold til lodsdelen, der vil jeg lige sige tusind tak for alle de her bookninger. Vi har fået 2024. Det er vi rigtig glade for, og vi har også brugt midlerne, som vi bare på at give de ekstra gangerne væring, så det glæder vi os til at vise jer. Så kom forbi, og så får du lagt til snak. Og samtidig så har vi jo den her gigantiske kastepool, som du er altid velkommen til at komme og teste en line, teste en stang. Det må være din egen stang, hvor du skal ind til. Det er ligegyldigt. Den er til fri afbenyttelse.